Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget Fortnite sammen med Jesper og Sagi. Og jeg er simpelthen kommet i level 100, det gjorde jeg i sidste video. Så nu tænker jeg, at nu skulle jeg prøve til 100 skinnet. Skinnet til 100? Ja, hvad man nu gør. Fordi, altså, igen, det er jo bare, altså jeg synes, det er et kæmpe skam. Man får ham her i level 1, og så har han lidt mere sølv end ellers. Men, altså, ja, der mangler sådan rigtig til 100 skin. Jeg ved godt, ham der gladiatoren, han er måske sådan lidt til 100 skin. Men man får ham ikke til 100. Man får ham i level 100. 3 eller 80, og så eller, har der ham fuld unlocked i 96. Det her, det er bare lidt skam. Babyhjort til gengæld. Kæft, han er sød. Prøv at se, hvordan han sidder der og har det godt og hygger sig og leger med bolde og, og han spiser. Han spiser metal. Wait. Naja. Ja, han er i hvert fald cute. Så ham spiller med i dag. Problemet med ham, kan man zoome ind på ham meget lidt, det er, at han er stor. Og han svæver der. Og han har en eller anden indbygget mode, hvor han drejer rundt, hvilket jeg ikke lige forstår meningen med. Det er måske bare det, han gør. Ja, det går på en eller anden reference, jeg ikke forstår. Men han fylder meget. Så hvis du forestiller dig, at man kigger op, skal sidde og kigge på high ground, så kan du se andet end ham her. Hvilket, det er da kønt syn, men det kunne være rart nok lige at kunne se noget. Så. Han brokker ham lidt over. Men han er sød nok. Kan du godt lide ham? Kommer jeg til at bruge ham meget? Nej, det gør jeg ikke. Kun hvis jeg tager noget. Ja. Ja, jeg synes, jeg er generelt ikke stor fan af Battle Pass. Jeg håber, at næste bliver meget bedre. Men jeg kan godt lide sæsonen generelt. Med det, alt det der med bounties og sådan noget, det er meget sjovt. Og de der exotic våben, man kan købe og skaffe guld og sådan noget. Men Battle Passet, lidt skuffende. Nå. Ikke noget brokkeri. Lad os bare komme i gang. Kan du lige mit mega fede, seje tier 100 skin? Er det tier 100 skin, det der? Ja, men det, nu får du alle tøj til ham. Og så får man det der backbling. Med Yoda der. Det er virkelig skam. Hvor den kan spawne henne, det er lige op, og så er det en af husene. Der er noget, ja. I er tændt at lave sådan nogle 50-50 spawns på dem. Ja, det er ret irriterende. Hvordan fungerer den her build-in emote? Den, ingenting. Den drejer bare rundt, eller hvad? Kæft, det er en fed emote. Ah, okay. Er du member? Du er ikke member. Du er ikke member. Okay. Skal jeg finde en member? Jesper er heller ikke member. Nope. Kom her. Hvem har... En eller anden. Nej. Han synes jo ikke dig igen. Det går ikke godt, det her. Armer ham her, jeg har på ryggen. Han synes nogle mærkelige lyde hele tiden. Hvad er de gode til at skade ting med os, dem der? Den skader rimelig godt. Ja, på spillere i hvert fald. Ikke så meget på bygninger. Hun skader 70 i hovedet på spillere. Og så skyder den to gange, så du kan vel hellere ramme 140, hvis det. Ja. Måske lidt i dag, der må bare bare gå. Okay, Bloom. Jeg hader Bloom på AK. Ej, det er lort. Nej, det er også, altså, så tager AR'en bagefter. Ja, ja. Det er fordi, ja, de laser bare mig, fordi han AR. Han er crack, han er crack. Føster. Nice. Ind i over, jeg tror, der er en under. Ramt 100 okay, derovre. Og over i minisene. Nok en. 50 hvid. Så jeg tror på mig, jeg har minus mats. Han er ikke død. Nå, jeg er nok en herovre. Er han død om det også? Get snipped. Hvad er, du skal skyde på folk, der er i både eller i køretøjer? Den der weekly challenge. Han har taget sådan en snowflopper. Nåååå. Fuck, man flyver. Der mangler lige en sniper, jo. Tjo, åh, du er sindssygt tricks, jeg lutter. Jeg har kun den her Mandalorian sniper. Jeg ved, hvordan der er fulde med. Den er jeg, det tror jeg, den er jeg. Ramt 910. Edit. Crack ham nede, han er low. Han er nok. Han var også crack. Han prøver at bring up. Han er skadet nok. Er en tilbage, eller hvad? Har vi... Nej, han fik mig. Han vil gerne vinde ham, ja. Jeg prøver lige at skade ham ned, så vi kan prøve at trick out. Okay, han er ramt før du. Okay. Ja, tak. Det... Nej, jeg har ikke spillet i for lang tid til at... Ja, det skal ikke være sådan, vi starter igen, det er helt okay, sikkert. Okay. Det er fair nok. Jamen, jeg skal have fundet en, der har den her emote. Så
så der kommer hjerter. Jamen, det er det, så der kommer hjerter. Ja, please, og please. Nej, så skal du ikke stoppe den jo. En gang til. Ja. Han tjener mig. Ja, okay, han driller mig hanger. Han gider ikke. Han er blind. Det er en bot. Ja, det kan godt være. Men så går vi videre. Det er også måske en AI. Ja, det er også en AI, men det er outfit der, tror jeg det er. Ja. Nej, du har den, det kan jeg mærke. Det. Hvor er det? Sådan, please have den. Ja da! Mission accomplished. Godt gjort, kunde. Mange tak. Crack. Et HP. Nice. Nej, han har den ny. Crack. Hvorfor er det mig, der skal gå ud over igen? For helvede da. Og du døder, når du er benokt, for fanden. Vil det da være skyld på mig begge to? Ja. Yeah. Det er fordi, de ser det den her søde barn, jeg har med. Så gider de ikke gøre mig noget. Og så ser de bare sådan en træls ab, så tænker de, han skal dø. Pistol, to drunk. Kommer en bil. Han har en bil. Den er maniac. Der skal vi ind og sidde. Gik ud af det. Ja. Åh, en guldpistol. Han gad ikke køre længere. Åh, oh, okay, den er låst, som man skal. Kom her lige ud og flyve. Hvad må man sige? Håndbremsen er ikke trukket. Håndbrumsen. Håndbrumsen. Han sidder og leger med bolden nu, ham med baby Jonah. Ej, hvor han sød. Men jeg har en pistol. Din shotgun, den er lige meget. Eller hvad fanden er det brugt? Jeg ved det ikke. Han vil meget gerne ind i min box, ham der. Altså, det er den mest random build in emote nogensinde. Den drejer sig bare en gang lidt. Du må nok også se et film. Ja, måske. Det er ikke så spændende, at han bare lige drejer sig rundt, men det kan det godt være. Det er faktisk det klimaks. Det er den pike. Nå, okay. Jamen, så, okay. Så glem, hvad jeg sagde. Det er en af dem 105 hernede. Han har en mythic fish, vi skal lige passe på. Mythic fish? Nå, wow, lol. Lol, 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 lol. Så slow. Hey, jop. Er helt hold, I har alle sammen mythic fish. Jeg kan jo se, når man piger. Ej, det er lort, det her. Nå. Som 30. Jeg har en charge, og så er han. Oh my god, okay, what? Der er en her med et HP. Jeg har glemt, jeg havde en charge. Han har fisk. Selvfølgelig har han fisk. Nice. Jeg droppe lidt skud og sådan. Jeg tror, han død. Det var ham der, Lockrun, fra før, der stak af. Nå. Han der tror ikke, han har haft meget healing på. Så. Nope. Høj, der er en her med. Ja, så er han der. Ja, for okay, jeg er måske lidt ja, og alt andet der. Ja, det er, ja, jeg hygger mig. Jeg har det rigtig godt. Og lige 22. Ja. Run, kunne. Ja, løber. Godt løbet. Lad lidt i hvert fald. Jeg tager lige et par minis her. Han Renegade Waiter. Renegade Waiter. Og han har en charge. Et HP. Au, okay, det er der. Nej, så er der Renegade Raider tilbage. Pickaxe! Jeg har masser af liv. Det er pickaxe, det skal jeg tænke på. I kunne godt nok holde i bund, men I ramte ikke så meget. Du er altid noget. Wow. Ej, det var lidt tavligt. Jeg tror ikke, jeg har sat AB nu. Det har regnet. You spin me right round, baby, right round. Kan du da gå væk? Oh, wait, what? Jeg blev instant knocked attack. This is so sad. And I'm going to move that. Både skjold, ekstra skjold og shotgun. Jeg sidder og drikker flere minis og big. Hvorfor har han så meget skjold, at han har kun været i det hus her? Ja, det må man da sige. Jeg beskytter det efter. Du står bare med hjelm på det hele. Jamen det er det. Jeg gad ikke mere nu. Nej. Han gider op. Altså, fordi han ikke har flere skud i sin våben. Det er nok mere det.
Jeg er jo ikke måske på den her mere. Der er en, der sniger sig herovre. Okay, jeg kan ikke se dig på den acting, det er... Ja. Det siger jeg burde... Det var et dejligt stort backblink. Jamen, fordi når man kigger sådan her op, så stikker det hele skærmen. Altså, du kan ikke se en skid. Så hvis du crouch, nu kan du ikke se skærmen. Ja, det kunne jeg godt forestille mig det. Det... Ja. Så godt, at han ser her sød ud, ikke? Men... Også ret, at jeg kan se noget. Upgrade. Skal jeg have den i lilla også? Vi tager den i lilla. Og der. Oh, kan man upgrade den? Ja. Hvad er det? Skal det være gylden, det skal den der. Går vi så big? Okay, så joiner jeg. Det var godt med mig selv. Jeg prøver at få det ind. Nu går lige herovre, så kan vi. Ja. Okay, så sæt det på en lille ud. Ja, lige lidt. Wait. Åh, oh, jeg er af. Så bad, Buna. Hallo. Jeg slår den der. Det er kongens efterhølle. Okay, den anden vej nu. Og jeg går ind i det. Hvad er du, Donny? Så bag os. Så, jo, og så bag døren. Den løb ud igen, tror jeg. Og der er han. Jørgen. Sådan. Back on track. Ja, yeah, jeg kan bare se ham på mappet. Han er oppe. Han er ikke oppe. Sådan. Ja. Så står vi her. Thumbnail smil. Okay, han vender ryggen til. Fedt. Det gider han ikke. Men der skal vi hen. Dumme taktisk beslutning. Nej, det gør vi ikke. Jeg ramte man ikke. Jeg ramte. Jeg tror, jeg skal gøre den. Kun eventuelt sætte farten lidt op. Men det er også vigtigt lige at tage nogle pauser. Jesper, du løber foran holdkaptajnen, det synes jeg ikke, du har fået lov til. jeg bygger for ham. Han har sendt Jesper i forvejen. Okay, han er ligeglad. Han er ret ligeglad. Den vej. Ja. Okay. Spænder mig, så går sådan her, så falder han forhåbentlig ikke ned. Bygger lige væk på, buddy, så... Ja. Nice. Jeg kan se ham på mappet, han vil også ind. Nej, så skal du løbe. Jamen, vi skal ind i zonen nu, så du var ved at travle. Kan man shockwave ham? Det tror jeg godt. Og vi skal have chokesplashes eller bandagesuger, jeg har ikke mere. Han har ikke tænkt sig, at de har sat farten lidt op. Nej, han kan godt. Til nu. Ja, okay. Ej, du har sat på den bowser der. Please, chokesplashes! Jeg lige får dem til at gå op ad en ramme. Nej, tak. Oj. Jeg har fundet pungen. Kom nu med. Ja, er vigtigt. Nej, så løber den anden vej. Nej. Men han skal lige tilbage på startpunktet. Nej, det ramte ham, men det gad ikke. Sådan. Oj. Ej. Døde han af fall. Wow. Ej, for... Kønne dræber lige pandekøder. Kønne. Wow. Åh, ej, det er meget værd. Hallo, han er 1 HP. Han selvfølgelig forfører mig. Han er så low, og så one-shot han. Spiller for lige med. Er den nye bedre end Charlton? Jeg kan bedre lide Charlton. Så er god til edit, ham det. Det kunne... Jeg spekter ham der... Tror jeg. Ham der med masken på, med de røger. Nå. Hvem spekter det? Var det der skiskin? Ja, og han failede samtidig. Det gad jeg ellers godt at se. Det var ikke lige det offlane, tror jeg. Følger han for en shotgun. Og han pusher det bare, som han er ved. Det var lige det. Han er meget stil om her. Ja. Åh, den der. Dejlig træ. Okay. Det var ham, der blev rebootet. Okay. Det var ham, der ville have pustet med en grå pistol. Han lige blev rebootet. Hvad laver han? Ramt 100. Stop. Jeg kan ikke se noget på det her backbling her. Der var sådan nogle steder, så kan jeg bare ikke se ham. Fordi det her backbling, det gør jeg bare. Sådan bare der. En tog det der pandekage. Han kommer nu. Wait, der er et hold her. For helvede. Jeg er nok ud, drenge. Jeg har rigtig hyggeligt. Så er Frag, så er jeg tænkt, at du
Ja, okay, jeg kommer lige ud. Jeg rammer absolut ingenting. Der er nogen derude i køen. Ja, ja, ja. Det vidste sgu da ikke, der var nogen der. Jeg har ikke lige hørt. Ej, nu. Så han bare der med et spørgsmål til ham. Et nyt og bedre holder joinet, altså. Det kan ikke være med min skyld. Oh fuck. Hold pancake, mand. Jeg fik en riffisk. Åh, nice. Fik clutch. Kom herned. Jeg kommer her, jeg kommer her. Åh, oh, det er vigtigt. Det var ikke en zero point. Nej, den her gang var det sgu ikke. Det er slet ikke mærkeligt ud der. Oh my. Har du godt view deroppe? Ja, jamen ja, det er simpelthen fantastisk. Jeg så sådan, ej, det er lort. Gør det over. Up, low, up, dead, bare low. Jeg kan ikke se noget. Knocked. Nice. Det er sexiste typ. Han cracked. Det gør jeg. Det gør han også, åbenbart. Han ramt. Jeg ved ikke. Ej, det var hans egen. Wait, nå. Det var den sidste. Jeg vidste ikke, det var den sidste. Jeg vidste ikke, at han var så skidt. Han skulle bare lige ramme sig en gang. Så 30 hvid. Død. Uha. Det her det backbling her, det er ikke lige... Det er sgu ikke lige yndlings, det er det da ikke. Altså, der er mange vinkler, hvor man ikke lige kan se en skid. Det var spørgsmålet, det gjorde sådan, så når man så var tæt på det, så blev det sådan gennemsigtigt. Jamen, det gør den sådan lidt halvt, men der er stadig nogle ting ind i den, man godt kan se. Så du sådan, okay. Der dækker for... Ja, det er lort. Han har fået hvad hedder hun? Lexa. Hende der anime-gøllen der. Det er lige Jesper. Jesper. Jeg har fået det på, mate. Hvilken den? Det du lige har fået? Det er lige dig. Ja, det er lige dig. På emote med hende. Det er hendes øjne. Rigtig creepy. Rigtig creepy. Okay, lige et game med det. Uden at det er sandtunneling, det kommer tilbage. Aldrig. Det har været cirka en uge i alt. Men det kunne man også bare, lige da du blev addet, man kunne bare se det, at det er en feature, der ja, ja. Yep. Kommer til at bugge. Hun stiger meget voldsomt på den controller. Ja. Ja. Hvor er det måde, man kan lige se Baby Yoda under armen. Lige se hans øjne. Ja. Spændende strategi. Det var godt, Jesper. Jesper er muted. Hvorfor? Søren da! Kommer der en der? Ja, der er en her også. Det har jeg ikke matchet til det her. Ja, en der lander herude et eller andet sted, så kommer han bare ind og læser, mens jeg lige... ...står med ryggen til. Der står også en eller anden op et eller andet sted og sniper. Drag et over. Nice. Jeg kommer bag ham. Han er ramt 150. Han er virkelig low ham derovre. Jeg har boner ham. Han er virkelig, virkelig low. Ja! Yeah. Nice. Og det er Mandalorian er herude. Åh, tak. Åh, han er cute her med. Hun er nu står han op. Det er en. Okay. Ja, det siger. Jeg lander bare lidt op. Okay. Han er kaster healing. Ja. Ramt 140. Knock. Vi er deres på en navlskin, der var jo lidt lov før. Din ven kommer ikke lige ud af det der. Crack, oops. Okay, au. Der virker mit blume. Han rifter. Han rifter. Fik han ham den op egentlig, det er ingen idé. Prøv at tage den til væg og rifter han. Det gad han sgu ikke. Vi lander på high. Han er den ene rammer et bjerg. Okay, det var lidt langt nok. Jeg er ikke sent, når jeg kigger op. Det er virkelig irriterende. Det er så min egen skyld. Han har været med. Nej, så er der ham her tilbage. Ja, god dag.
Jeg prøver, om jeg kan pickaxe ham her. Jeg ved ikke, hvor meget liv han har. Pickaxe! Jeg prøver lige at ramme ham med min USP, bare lige for at se, meget liv han har. Han er stadig skørt. No rules! Okay. Han er cracked. Okay. Nej, det skulle vi ikke være en del af. Nej, han fløj ud i stormen. Kig på vest. Det gjorde jeg også. Ja, okay. Valid attempt. Jeg havde det her skin, eller jeg havde det her backlinks. Jeg burde bare tage det af, men nu har jeg bare sådan committed til det. Altså, når man skal kigge op og prøve at tage high ground, du kan ikke se en skid. Det er virkelig lort. Generelt bare dårlig battle pass.